vi har haft en del vind. Olivia, hun er ked af det. Det blæser for meget til, at vi kan køre. Videodagbog på dag 1 i sengen. Og vi er kommet til Reykjavik. Nu er vi i Reykjavik. Det vi er spændt på, det er vejrudsigten for i morgen tirsdag. Ja, og far er lidt syg, så han har puttet pebermynte under næsen. Far har puttet pebermynte under næsen, så han kan blive rask. Og det kan man ikke se på videoen her, men det kan jeg mærke. For jeg kan faktisk ikke se kameraet. Godt, vi har lige fået lidt gode beskeder her, så vi kører fra Konstabelpynten, kører op her, så kører vi ud her, så kører vi op til hytten, der ligger en hytte, så kører vi videre ud i den gode vej, så ned langs kysten, land her, inden her, og en her, der kan være meget dyb blød sne her, og så over land, og så tilbage. Jeg prøver at blive godt. Ja. Det er forhåbentlig godt, ja. Jeg tror ikke, vi kan gøre det på en uge. 7-8 dage. Det tror jeg nok. Slæderejsen på Liverpool Land i Nordskotland, det er egentlig en drøm om at køre en slædetur sammen, far og datter, i et fantastisk smukt område i Nordskotland. Liverpool Land er kendetegnet ved nogle stejle fjelde, nogle dybe fjorde og et ret spændende dyreliv med ryper, isbjørne, moskusokser osv. Det er en af de store hunde, i gang med at pakke grej her. Olivia lige gået en tur, men der bliver pakket. Olivia Fredslund er erfaren slædekusk fra Svalbard, hvor hun er uddannet, har været deroppe i et par år og har haft ansvaret for 30 slædehunde, som hun selv har skulle bruge dagligt til guidede ture. Asger Fredslund er mig selv, sagde hunden. Jeg har erfaringer fra slædepatruljen Sirius, hvor jeg har været tjenestegørende. Og så har jeg lavet en række projekter i Arktis siden, både private ekspeditioner og ledertræning, samt nogle tv-projekter for Danmarks Radio. Så jeg har også erfaringer fra det arktiske. Rejsekæden, altså begynderfejl. Det er rimelig dårligt. På begynderfejl. Ja. Og jeg tror det. Olivia, hun rykker på det nu. God tur. Nyd vejret. Godt, vi huskede det nu, og ikke senere. Worst case var, vi måtte have en snescooter ud med det.
Vi har sovet herinde med minus 20 i nat, så det er ret at få lidt varme ind i teltet. Og rigeligt med morgenmad her. En lille bitte portion havregryn. Og jeg tror, vi har kørt cirka en halv time eller sådan noget. Sig det med Bjørn først. Jeg er i gang med at sige det nu. Vi har kørt mere end en halv time nu. Men efter vi har kørt cirka en halv time, så ser vi en kæmpe bjørn, der er lige foran os. Vi tror omkring 200 meter væk. Og vi kunne godt mærke det på hundene, inden de trak sådan. De trak lidt ekstra. Og så lige pludselig var den der kæmpe bjørn bare fucking tæt på. Mega tæt på. Og som Olivia sagde, vi er ret heldige, at hunden ikke løber hen i hovedet på den. Ja. For de her hunde, de kunne lugte den. Ja. Og de bliver brugt til bjørnejagt. Ja, vi var meget heldige, at de ikke bare løb lige hen i næsen på den. Men bjørnen var heldigvis ikke specielt interesseret i os. Den var nysgerrig. Den kiggede lige. Men den gik egentlig forbi, så vi kørte videre, og så gik den ligesom forbi os. Så nu er den et sted bag ved os. Jeg tror, vi skal køre. Det er godt med et break her. Ja. På slædetur. What's not to like? What's not to like? Og vi har set bjørn. Det er en isbjørn. Så vi den der bjørn. Nu så vi din bjørn. Den var fandme tæt på. Ja, det var en stor bjørn. Tæt. Jeg kom bare gående. Det må man sige. Så satte den i lidt lundetrav. Så kan man ikke. Den havde 100% øje på os. Ja. Og så gik den ligesom... Det var sådan, den gik sådan med siden til sådan en fugle. Jeg vil ikke sige, at den løb direkte væk fra os. Men jeg må sige, at den også sådan lidt... Det er også derfor, jeg tænkte, jeg skulle ikke sikker på, at den ikke kan finde på at komme tilbage. Super flot heroppe omkring vandskældet, Triasdal. Vi har kørt op ned fra Klitdal. Vi kigger ned her. Kommer ned fra, vi har lige set friske bjørnespor 200 meter bagude. Olivia har taget billeder af det. Fantastisk dag, fantastisk udsigt. Og hun har kørt hammergodt op ad bakken her.
Så ja, fantastisk. Så er der bjørnespor igen. Der er mange spor. Før så vi de samme spor, de gik den ene vej, nu går de den anden vej. Vi skal den her vej. Far han snakker også. Og hundene, de vil gerne ned i sporet. De synes, det lugter dejligt. Det vil hen til far. Så holder vi frokostpause her. Vi lige var ved at filtre skavler ud, og hundene sover. Ja, godt. Vejret er fantastisk. Så er der friske bjørnespor igen. Det er 3. gang, vi ser friske bjørnespor i dag, og vi er langt oppe i Triasdal, langt op på land, så det er sådan lidt tosset. Vi kan se dem her, og den går i retning af mig her hen imod. Så den er gået den her vej. Det er vores slædespor der. Så er den gået den vej der. Videre. Nogle store lapper, den har sådan en her. Så kommer vi ned på fjordisen her. Det hedder Store Fjord. Og gemt det godt. Og vi ser bjørnespor sådan løbende, så det er sådan en overvejelse, vi hele tiden går og har. Der er en bjørn, der følger med os. Men hunden har kørt godt i dag. Klokken er 6, så man kan godt mærke, at det bliver koldere nu her. Så er der her. Så er hundene blevet fodret herude, og vi har sat lejr i mundingen, kan man sige, af Store Fjord. Vi kommer ned fra Triasdal og ligger i lejr her, og de lukker ned. Det er ikke så godt vejr. Det har været fint vejr i dagens løb, men nu er det blevet lidt dårligere vejr. Det er ikke så koldt mere, men er meget flot. Du kan sige dårlige skyer derude. Det er dårligt vejr. Kommer nok i nat eller i morgen. Så ligger vi underdrejet. Det blæser. Og vi skulle være til hytte. Men det er ikke forsvarligt at køre til hytte i det her vejr. Og vi ikke kunne komme hurtigere frem. Vi har gjort det fint. Så nu har vi en dag i teltet. Og det er... Ja, det havde været fedt at have en dag i hytten. Men vi tør ikke køre helt deroppe i morgen, og så vejrudsigten er ret dårlig. Så med risiko for, at vi ikke kommer tilbage til vores fly. Så nu tager vi en vejrfast her i teltet.
skal lidt at spise. Og så skal vi jo stabilisere teltet, det blæser lidt. Vi ligger hernede nu. Ja. Vi kørte den her overkørsel i går. Det tog en hel dag. Skal vi til. Meningen var, at vi skulle op til hytten heroppe. I dag. Men det er snestorm, Det kommer ikke til at ske. og vinden kommer nordfra. Jeg synes, vi skal spørge Sepp. Ja, god plan. Vi har en nødsituation her. Vores telt er blæst i stykker i noget dårligt vejr. Fordi der står og holder det derude. Så der er knækket en teltstang, og der er gået hul i teltet. Så vi er lidt i en nødsituation. Og vi har selvfølgelig givet lyd fra os om, at vi er i en dårlig situation, og vi har brug for hjælp. Jeg har snakket med Sepp og med Robert, fordi vi står og holder teltet her. Stængerne er knækket ud af det. Så det er... Hvad er status altså? Jeg skal snakke med dem begge to igen, så de begge to går i tænkeboks. Robert vil kontakte politiet i Skursbysund, og Sepp vil også lige tænke sig om. Der er noget forsikringsteknisk i det, fordi det bliver hentet ud. Det koster mange penge. Nu er vi begyndt at lave vores egen nome ud af de ekstra reb og karabiner, vi kan finde hister her. Vi har fundet karabiner alle mulige mærkelige steder. Vi har ekstra, hvad hedder så nogen, til hundeselerne med. Og jeg laver hjemmelavede stjerter, far laver nomelinen, fordi vi synes, de vikler sig så meget sammen, så vi bruger meget tid på, hver gang vi holder pause, at de vikler sig sammen. Så nu prøver vi at se, hvordan det fungerer, når de skal køre i nome. Om vi kan bruge lidt mindre tid på, at de vikler sig sammen. Så det sidder vi og bruger tid på nu. Så har vi sendt information til konstabelpynt og Sepp. De er alarmeret politiet. De bliver pakket sammen herinde. Sådan så, at hvis der skulle ske noget, så har vi rimelig styr på det. Hvis der er nogle kraftige vindstød, der kommer. Så vinden er ikke slut endnu. Stormen er ikke slut endnu. Godt status får du af mig. Jeg har lige snakket med Sepp igen, og fortalte, at vi har lavet en nødreparation af teltet, som vi er ret tilfredse med. Det nedsætter risikoen en lille smule. Vi har stadigvæk hul i teltet, det skal vi ud og lave. Politiet er informeret i Idar Dormit. De vil gerne have, at vi kørte over i Klitdal, og så hentede os i Klitdal. Det sagde Sepp, det nok var en dårlig idé. Det blæser mere i Klitdal, end det gør her. Så vi skal snakke igen med Sepp og min team. Men politiet er informeret, så spurgte han, hvor meget strøm vi havde tilbage på vores powerbanks. Og ja, udover det, så er vi nødt til bare at holde kontakt. Fordi vejret ser ikke ud til at blive meget bedre. Der kommer dårligt vejr igen. Du har lige snakket med Sepp. Ja, jeg snakker med Sepp. Hvad siger han? Sepp siger, at vi skulle ringe ved on the hour. Det gjorde vi her klokken 3. 15. Ja, vores tid. Det var godt at høre fra os. Jeg sagde, at vi havde udbedret situationen, så det var mere stabilt lige nu. Humøret var lidt bedre. Jeg tror på, at teltet holder. Der er stadigvæk hul i det.
Det ene hul er på størrelse med en tommeltot, og det andet hul er på størrelse med spidsen af en pegefinger, eller forreste led af en pegefinger. Så de kan vi ikke lave. Så vi har stadigvæk et telt, der risikerer at gå i stykker. Sepp siger så, vi er stadigvæk i en nødsituation, som han ser det, fordi det bliver ikke bedre vejr. Specielt torsdag ser dårligt ud, og minder om i dag. Og hvis vi ligger ned i Klitdal torsdag med sådan noget her, så kan det være, det blæser mere. Ja. Så vi skal ringe ved klokken 18. Målsætningen er at køre op til hytten, se om vi kan reparere teltet op i hytten bedre. Og ellers se om vi kan blive hentet ud fra hytten, og ellers så må vi begynde at køre hjem med op fra hytten. Men han vil gerne have os op til hytten, så det er stabilt, og der er sikkerhed på. Så snart det klarer lidt op, så pakker vi lejren her og kører til hytten. Ja. Godt. Ja, prøv igen. Asger og Olivia. Jamen, status kort, vi har det godt. Humøret er okay. Teltet er okay. Vi er dog bekymret for at ligge i en ny storm i det her telt. Vi skal ikke hentes ud lige nu. Det skal ikke iværksætte en nødoperation med at hente os ud lige nu. Jeg har lige snakket med Sepp på denne her, og det var en alvorlig snak. En god snak også. Vinden har lagt sig her nu. Men forecasten siger, at vi får lige så dårligt vejr, men ikke endnu dårligere vejr på lørdag. Så det bliver ikke noget godt at køre i. I morgen, onsdag, der ser det nogenlunde ud, stadigvæk en 10-12 knop vind fra nord, men vinden løjer af. Ja, det er nok en 8 meter i sekundet i morgen. Og så tager den til igen natten til torsdag og bliver voldsom på niveau med i dag. Og torsdag ser rigtig dårlig ud. Fredag ser heller ikke pæn ud. Og lørdag ser også ekstrem ud. Det er ekstremt dårligt vejr på pynten lige nu, på konstabelpynt. Og de har forfærdeligt vejr nede i Iderdormit også. Så alle sidder indenfor i virkelig hård vind. Så der er ingen, der kører ud, og der er ikke nogen, der kommer og henter os i det her vejr. Det er simpelthen for farligt for folk at køre ud for at hente os. Så der er slet ikke nogen, der forlader byen lige nu. Det vil være at sætte dem selv i fare. Så vi afventer her, og så kører vi til hytte. Det er forholdsordren. Så snart vi kan komme til hytte. Og så kan vi risikere at skulle være i hytten i en uge. Så vi skal også rationere vores proviant, sådan så vi kan klare os op i hytten i en uge. Men vi er i survival mode lige nu, så alt hvad der hedder foredrag i Danmark og hjemkomst og alt muligt, det har anden prioritet lige nu. Nu skal vi overleve, og det vil sige, at vi pakker sammen, når vi kan, kører op til den hytte. Den er rigtig god, der er brændstof deroppe, så vi kan holde os varme, og vi har hundene med os, og så må vi tage en dag i gangen derfra. Man kan måske undre sig over, at vi ikke kørte retur til Konstabelpynt, da vejret blev en smule bedre. Men vi skulle passere Klitdal, og Klitdal er kendt for ekstrem høje vindhastigheder og en farlig lokation at befinde sig på i tilfælde af storm. Derfor valgte vi at køre den anden vej. Det vi gør nu, det er, at vi sætter noget af vores bagage her af, dropper det, simpelthen for at gøre slæden lettere, for det er så tung sne at køre i, så vi smider noget her. Så får vi komme tilbage og hente det på et senere tidspunkt. Og det markerer vi det her sted med en GPS-position. Så det er planen lige nu.
stopper her for i dag. Vi kan ikke mere. Jeg er færdig. Jeg er træt. Hun er trætte. Olivia har været mega god. Har gået foran. Har været superwoman. Men det der billede siger vist meget godt, hvor trætte vi alle sammen er. Normalt så hopper de og danser. Og når jeg siger noget hernede, så tror jeg, de skal køre. Lige nu, der er fyraften. Og vi nåede ikke til hytte. Så stemningen kunne være lidt bedre. Men vi må tage den derfra. Og sætte et telt op og få hvilet os. Og så håber vi på, at der kommer lidt åbning i vejret fredag eftermiddag. Jeg har ikke så meget at sige. Det er faktisk ikke. Jeg vil virkelig gerne hjem. Olivia, hun er ked af det, og synes ikke, det er sjovt mere. Og det er jo også, når det er jo lidt af en ilddåb, hun har fået. Det må jeg bare sige. Altså, jeg selv er sgu rimelig presset i bund. Så det har været en hård dag i dag. Jeg er helt brugt på alle batterier. Vi har knoklet som svin for at nå frem til den hytte der. Og vi kører i dyb blød børge. Virkelig, altså vi kørte sådan noget under 1 kilometer i timen, sådan noget 800 meter i timen, 500 meter i timen. Vi har kørt cirka 7,5 timer, cirka 1 kilometer i timen. Nå, lige videoindslag fra teltet her. Det er den 9. Det er torsdag, og klokken er 7 om morgenen. Olivia ligger dernede og vinker stadigvæk. Hun er i live. Og vi har prøvet at ringe til Sepp, men kan ikke komme igennem. Men så har vi skrevet til ham her til morgen. Det er blæst noget op, cirka en 20-25 knop fra nord, og meget sne i luften. Sigtbarhed 0,5 til 1 kilometer. Er lidt bekymret for at pakke teltet ned. Har du en forecast? Spørgsmålstegn. Proviant. Vi har mandsproviant nok til 8 døgn, så det er hundefoder, der er vores udfordring pt. Med foder fra alukassen har vi hundefoder nok til 8 døgn. Så skriver han retur til os som svar. Vinden skulle lægge sig senere på dagen. Eventuelt afvend vejret og kør senere. Modtaget vedrørende proviant. Overvej at fodre hundene med mindre portioner eller hver anden dag. Forecast er ikke god fremadrettet. Tredje mulighed for opklaring onsdag i næste uge. Så altså dårligt vejr helt frem til onsdag i næste uge. Så det var ikke de mest positive informationer. Bortset fra, at det skulle klare lidt op sidst på dagen, så må vi køre der. Og jeg tror, vi har så meget vilje i os lige nu, at hvis hundene kan, så kommer vi op til den hytte. For vi vil meget, meget gerne til den hytte. Så gør vi et forsøg mod at køre til hytte. Det er ikke sikkert, at vi når derop. Der er 7 kilometer derop, og det er dårligt vejr stadigvæk. Man kan se her, det er den vej, vi skal. Træk! Så er vi ved hytte, og Olivia, hun er mega sej. Hun går og pakker ud og ordner og klarer hundene. Hun er mega sej. Og vi er så lettede og så glade for at være heroppe.
prøver nu at lave en reparation af teltet, og det er for, at vi kan eventuelt fortsætte turen. Så det er en reparation af teltet, vi tester nu. Flere statusmeldinger her. Olivia, hun syr igen. Livet løs her. Så skal I se noget andet, som er... Man tror ikke, det er vigtigt, men det er det. Se herude. Vi kan lade nu. Både vores telefon ligger her. Lille solceller. Og vores InReach. Meget, meget vigtigt. Fordi det eneste, vi har tilbage, satellittelefon, den er ved at løbe tør for strøm. Så vigtigt, at vi kan køre det. I dag er det Olivias fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Nu prøver vi at lave fødselsdagspandekager med fiskeolie. Fiskeolie. Præcis. Pandekageprojektet gik desværre ikke så godt. Jeg er meget ærgerlig over det. Ja, det var ikke godt. Eller hverken smør eller pastejpande. Nej. Satans. Ja. Der er lidt spænding i kroppen, ikke? Jo, nu venter vi på, at vi bliver hentet af helikopteren. Den er i luften. Og vi har fået at vide, at vi skal give hundene seler på, så det har vi gjort. Og så skal vi have pacificeret et forben, så de ikke render rundt op i helikopteren. Stille. Så nu venter vi egentlig bare, og så håber vi meget på, at vi kan komme med den her gang. Vi bliver ikke hentet helikopteren. Den er vendt om på grund af dårligt vejr, og ja, vi må gå tilbage i hytten igen og vente. Men det bliver nok heller ikke i morgen, for der skulle det blive rigtig dårligt vejr. Så hundene, de er ellers klar. Vi var også rimelig klar, men piloten havde gjort et godt forsøg. Og det er for dårligt vejr til, at han kan komme. Så er det den 12. april, og vi sidder her, vi er lige vågnet. Har lige vågnet. Og vejret er det bedste, vi har haft overhovedet, mens vi har været herinde. Man kan faktisk se bjergene nu. Det er helt vildt. Vi krydser så meget fingre for, at han flyver i dag, fordi det lukker ned igen i morgen, og så i de næste 3 dage. Så vi skal ud i dag. Vi får lige været næsten i går. Close but no cigar. Han var 4 kilometer fra os, og så vendte han om. Så men vi vender tilbage. Det kan være næste klip af det med en helikopter i luften, og nogle hunde, der skal i poser og alt muligt spændende. Farvel. Så gør vi klar til endnu et forsøg med udflyvning. Og vi sidder her og har pakket. Olivia sidder der. Så har vi lagt bagagen der. Og vi får den med. Jeg læser højt, hvad der er kommet her på beskederne på InReach. Vi sidder, og det er onsdag. Det er onsdag, ikke Olivia? Onsdag. Og vi har gjort klar til afhentning. Olivia sidder herovre og skriver halløj. Og vores ting er nogenlunde pakket. Og humøret, det er sådan mellem godt. Fordi vi blev skuffet så mange gange, så nu tror vi næsten ikke på det. Men jeg læser lige højt, hvad der er kommet fra Sepp Polok for lidt siden. Kan I høre helikopteren? Spørgsmålstegn. Jeg er netop informeret om, at han er i området og har forsøgt at finde et hul ind til jer, men uden held. Lige nu er han på jorden i vandskellet ved Triasdal på landoverkørslen og afventer en mulighed. Og så 2 bedende hænder. Så kommer der lidt senere. Han har nu afbrudt forsøget og er
på vej tilbage til Konstabel Pynt. Slæderejsen gennem Nordøstgrønland skulle have været en fantastisk tur, men det endte med at blive en kaotisk og farlig slæderejse. Vi var fanget i storm i over 10 dage, og vi løb tør for proviant. Det er en rejse, vi aldrig vil glemme.